I de to første kampe af forårssæsonen har Atle Roar Haaland fundet sig til rette med en ny makker i midterforsvaret, nemlig Anders Kure. AGF TV har talt med Kure om holdets hidtidige præstationer og om udsigten til at stå over for den stærke Horsens angriber Henrik Toft. Anders Kure, du og resten af holdet har fået ekstremt meget ros siden kampen mod Brøndby. Hvordan har stemningen været i truppen siden kampen? Jamen, stemningen har været udmærket. Vi har også været godt tilfredse med den måde, vi greb kampen an på. Vi vil gerne have haft 3 point, og det håber vi på, at vi kan få nu på lørdag. Man kan godt mærke, at nu er spillet 2 kampe uafgjort, og nu trænger vi til en sejr. Du spillede selv en rigtig god kamp og holdt næsten Brøndbys angriber væk fra chancer. Ser du dig selv som fast mand i startelveren nu? Nej, jeg skal mere end en enkelt kamp til at være fast mand og stamspiller. Men jeg håber, at jeg skal spille på lørdag, og så er det 2 kampe i træk, og så kommer der nu en kamp ugen efter, og så håber jeg at spille den, og så jeg håber bare at bygge på hver weekend, og så håber på et tidspunkt være fast mand. Og hvis vi så lige ser lidt kamp mod lørdagens lokalbrag mod Horsens. I angrebet, der har de jo store og stærke Henrik Toft. Hvordan har du tænkt dig at lukke ned for ham? Han er en stor og stærk, fysisk stærk spiller, som jeg har spillet på med, eller mod flere gange. Han er selvfølgelig lidt samme type som en Mackinock, en der er rigtig god til som spilstation, der når han får bolden op på, så er god til at holde i den. Og det bliver lidt det samme som over i Brøndby med en mand, der går på, og de 3 andre, der falder ind bagved, som er klar på forlængelsen. Og helt generelt, hvordan ser du jeres chancer mod Horsens? Hvad har I snakket om, hvad I skal gøre for at slå dem? Ja, vi har jo gode erfaringer med fra sidste kamp, og vi lavede nogle taktiske ting, som vi måske skal prøve lidt igen. Men det er et godt hold, Horsens. De ligger over også i tabellen, og de kommer nok også efter en sejr. Så men vi har selvfølgelig været nogle ting på træning her i ugen, som vi håber kan bære frugt på lørdag. Og de 2 kommende kampe, de hedder jo AC Horsens og FC Midtjylland. 2 hold, som I kæmper med om den her tredje plads. De 2 hold, de mødte jo hinanden her i mandagens kamp. Så du noget i den kamp, som du tænker, du kan bruge her i de kommende kampe? Ja, det er klart. Så er det hjemme og så kamp, og man holder selvfølgelig øje med de, altså hvad de gør på de positioner, hvor jeg måske kommer til at spille. Så jeg holder selvfølgelig øje med deres angriber og deres løb, og hvilke afleveringer de typisk lager. Så der håber jeg måske har luret noget af, men det er selvfølgelig ikke sikkert, at de gør det samme på lørdag. Nej, fordi Midtjylland, de scorede jo alle deres mål på standardsituationer. Er det noget, som I har arbejdet specielt på her op til kampen mod Horsens? Det er faktisk ikke noget, vi har trænet i den her uge endnu. Nu har vi en træning i morgen, dagen før kamptræning. Vi typisk træner og døde bolde, så det er helt sikkert et sted, hvor vi skal være skarpe. Men må det ikke også, de har skærpet sig en del efter deres sidste kamp? Og så lige til sidst, både Horsens og Midtjylland, de er jo nogle hold, som har nogle rigtig gode offensive kræfter. Er det sjovt som forsvarsspiller at gå ind til de kommende kampe? Ja, der er nogle sjove kampe også, som du selv siger, at vi ligger så tæt der, at vinder man, så rykker det rigtig meget. Og det er sjovt, at der er masser at spille om hver eneste kamp. Og det er nogle dygtige modstandere, vi skal op imod, og en god test for os. Og hvad ender kampen så på lørdag? Jamen, jeg tror, vi vinder 2-0.